Men der foregår også andre ting i disse dage langs Strandparken. Bibliotekerne fra fire kommuner, heriblandt Ishøj, har i sommer besluttet sig for at blive et særdeles synligt element i Strandparken. Strandparken syd for København har fået en klitorm. Den ligner ikke den gamle hæderkronede sandorm på Jyllands nordspids. Strandparkens klitorm er en indholdsrig orm. Klit står for kultur, litteratur, information og turisme, og det er et lille mobil strandbibliotek, der rummer disse ting. Den kører i Køge strandparkområde, og I kan se her bagved. Den er støttet af K96, det er et kulturbyprojekt. Hvem er det, der står bag ideen? Ja, det er folk fra Ishøj Bibliotek, der er kommet med ideen, og har så fået Brøndby, Hvidovre og Vallensbæk biblioteker med på ideen også. Så en arbejde er gjort og lagt her i Ishøj. Det er Ishøj Produktionsskole, der har istandsat den klitorm, man kan se bagved os. Stort arbejde, de har lagt i det. Det er de fire kommuner langs Strandparken, Folkebibliotekernes rådighedssum, Kulturbyen og private sponsorer, der har finansieret projektet. Og hvem er det, der bemander dem? Det er bibliotekspersonale, bibliotekarer og kontorpersonale, og så er der altid en chauffør ved klitormen. Klitormens forstavn har en meget sjov forhistorie. Det er en overlands truck, der er hentet hjem fra Afrika. Den har kørt det afrikanske kontinent tyndt. Og det er Kim, der er chauffør og ejer lastbilen, der er også bemander klitormen, eller også er til stede altid. Udover at være rullende bibliotek og informationscafé, vil klitormen i løbet af sommeren også være ramme om miniudstillinger, skakturneringer, børneteater, lyrikoplæsninger og småkoncerter. Hvorfor overhovedet lave en klitorm? Kan folk ikke lige så godt gå på biblioteket? Fordelen er jo, at den er mobil. På en varm sommerdag er der 150.000 mennesker i Køgebugt Strandpark. Ikke ret mange på bibliotekerne. Men så må vi jo komme til vores lånere og informere dem om alle de ting, der foregår her. Jeg tror, det er en god idé, at bibliotekerne kommer ud af de store bogpaladser og viser sig fra en anden side, fordi vi får også nye brugere i tale på den måde.